Så, først, vi skal lave et eksperiment, hvor vi prøver at blande vand og sprit sammen. Og først så fylder vi op til her med vand. Nå, det skulle have været varmt vand. Nå, pind med det. Så, yes, det er fint. Godt. Så, Hjalmar, du kan fylde noget sprit i den der. Nej, kan du ikke? Så flytter jeg sprit i. Så putter vi sprit i her. Så folk tager jo bade i det lige i øjeblikket. Så. Ja, ja, de bader. Du siger altid, at vi skal passe på sprit. Okay. Ja. Så ja, der er sprit i her. Sprit. Så skal vi lige have et par dråber farvestof i. Kan du putte det i her? Hænder. Ja. Hjalp og putter farvestof i. Jeg tror bare, den skal have et par dråber. Pas på, ja, men når du putter ned i, så eksploderer det. Nej, det gør det ikke. Skal vi se en gang? Nå, det var kun en, ja. En til. Sådan der. Der skal ret meget, der skal rigtig meget i, ved jeg, fra når vi laver mad med det. Ja, det er bare rigtig meget, Hjalmar. Så bare putte rigtig godt med. Rigtig meget, Hjalmar. Kan man simpelthen ikke se det. Sådan der. Ja, jeg tror, det er så. Det lugter mærkeligt. Ja, jeg vil gerne hælde det i. Det er fint, vi to om det. Så meget til at hælde i. Så skal vi se en gang. Vi skal prøve at se, om vi skal hælde det lidt langsomt. Det her eksploderer heller ikke. Så, ja, okay. Næsten. Ikke så meget. Langsomt. Fordi det er meningen, det skal løbe sådan ned ad kanten. Fordi det er sådan så... Langsomt. Det er for, at det ikke blander sig med vand. Ja, præcis. Ja. Jeg skulle gerne kunne se en farveforskel. Ja, det er fint. Det kan man faktisk godt. Det kan man faktisk godt, ja. Mm-hmm. Lugter det nejlok? Ja, det gør. Der er jo nok også sprit i nejlokfjerner. Så er der sprit i nejlok? Sådan et, så der er et eller andet andet i nylakfjerner, som jeg ikke husker, hvad det hedder. Acetone. Acetone. Det her lukker i hvert fald ikke nylak. Jeg synes også, det lukker sprit lugt af nylakfjerner. Det lukker bare supermarkedet af Matas. Lugter der sprit i Matas? Det synes jeg, det lukker sådan parfumet og sminket. Mm. Mm. Lugter i Matas. Ja, jeg hedder heller ikke, som jeg måske. Ej, det er sådan, jeg har ude på halsen, for det er sjovt. Du sagde, at det skulle helt op til kanten. Ja, jeg skal helt op. Der skal vi... Det ses du på det, far. Skal jeg putte sidste? Ja, det tror jeg. Det sidder meget godt grønt ud. Ja, det er i hvert fald skiltet, ikke? Det er i hvert fald skiltet, ja. Det ser ikke. Sejt. Edith, kunne du flytte den blå kande lidt ud til siden? Man kan se det dernede, man kan se det. Ja. Sådan der. Hvor er det lugter? Så er helt op til kanten. Sådan der. Ja, så fandt du ud af. Skal vi have prop den blå? Men du tager på den med spil. Godt. Og du, du kan lige se her, at med på, kan du se, den er... Ja, den er meget flot. Meget flot grøn. Vi kan se, den er grøn oppe i toppen. Den er helt op til kanten her. Meget flot. Det vil falde ud. Ja, men der, jeg tror, der bliver så til hvert to proppe på øjelsebrænden, og tænkte sådan... Sådan, nu putter vi proppen på herinde. Den er helt, helt fyldt. Så det, der gerne skulle ske, den her plastikflaske, den kan give sig. Så derfor, det der sker, det er, at den vil krympe sig sammen. Eller det var i hvert fald det, vi meget gerne skulle se. Når vi ryster den. Fordi den smager... Nej, nu bruger du farver, jeg har så ikke... Så kommer Dagmar og vender den. Vender den forsigtigt om. Prøv at vende den forsigtigt om. Der er så sprit på, så vi tager lige tørre fingrene af her. Du må ikke dreje den. Bare vend den om forsigtigt og se, om du kan få det til at se, hvordan det ser ud, når det blander sig. Dagmar har lige slået alle tallene. I kan se det. Det blander sig. Ja, man kan se, at det giver sådan nogle nuancer. Nå, men altså, grønne gik øverst. Kan I se, der er også en luftbrug deroppe? Det er fordi, det er lettere end vandet. Fylde den op, eller så er det fordi, at den faktisk er begyndt at lave. Prøv, og du skal jo ryste noget mere. Ej, jeg trykker den til sammen. Prøv at prøve at vende den om. Begynder den at suge sig sammen? Det er fordi, massefilm bliver mindre. Trækker den sig sammen? Ja. Ej, ja, se. Prøv at se, den suger sig sammen. Ja, hold op. Det var meget, ja. Prøv at vise den herovre, så jeg kan se det. Ja. Kan du prøve at dreje den en gang? Ja, prøv at dreje den, så jeg kan se bulerne i siderne. Sådan der. Prøv at dreje den, så jeg har bulen over mod mig. Jeg kan ikke se kameraet.
Nej, men du kan godt vente den, så at... Nej. Jo, jo. Så nå, det er fordi, det er der, hvor du holder måske, ja. Og ja, den er man godt set. Prøv at vende bulen over mod lejdommen. Nej, der er en bule her. Nej, prøv at vende bulen. Sådan der, ja. Sådan der. Så kan vi godt se, den her tråd så sammen, ikke? Ja. Okay, så det var... Og du kan se, der er også begyndt at blive plads nede i bunden af den nu. Ja, det er også begyndt at finde den kendt. Ja. Prøv lige at vende den om en gang. Ja, prøv at vende den om. Så se nok, er der kommet luft op i tommen? Ja. Nej, vi kan ikke helt se. Nej, ja, fordi det er, vi har fyldt den. Jeg kan godt se den. Ja. Ja, så den suger sig noget sammen, og så det er altså, vi fyldte den helt op. Så havde vi to dele, og så blandede vi det sammen, og så kom det til at fylde mindre. Ja. Det er det så. Det var fint.